Hej, det er Aron, og han skal slutte krit. Aron skal slutte krit. Må du se kridtet, Aron? Jeg skal lige tegne mig lidt, så folk kan se det faktisk er krit. Du har jo vasket det, mand. Nå, se det krit. Krit. Det sluger. Du sluger det ikke? Okay. Slut det! Må du se munden, må du se Arnemund, må du se der har Aron krit. Lad være. Hvor er det kraft, det der. Jeg kan mærke det i halsen. Der er lige her. Okay. Aron. Det er en dødsvideo, mand. Du sluger ikke flere, du sluger ikke flere. Lad være, Aron ikke igen. Aron ikke igen. Så det er ikke et kridt. Er det? Jo, det er. Det er det. Det ligner lidt de der farvekridt ting. Aron, du skal ikke slutte der. Aron, du dør i morgen. Ja, du dør i morgen, hvis du hiver det. Nå, der var Aron, der sluttede krit. Fuck, hvor du syg.